Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores modded version 1.15 af Minecraft her. Jeg tror, jeg er begyndt at grave ud derovre. Jeg tror, vi flytter over i den mesa lige derovre. Det her hus, det er for lille, og jeg kan ikke blive ved med at udvide. Jeg gider heller ikke høre på de her djunglelyde hele tiden. Jeg kan egentlig meget godt lide de her ambient lyde, der er. Men jeg er ved at være lidt træt af at høre på de her chikader hele tiden i baggrunden. Så jeg vil ikke bo her længere. Og forresten, jeg har været over i en village her i nærheden. Og hente to villages ved hjælp af de her mob imprisonment tool. Der kan du samle villages op, så de står derinde og hygger sig til når jeg på et tidspunkt får brug for dem, så der sker ikke noget. Men jeg tror jeg vil slås med en wither, så vi kan få et beacon op, fordi jeg vil se om jeg kan komme i gang med at lave en mob farm ud af alle de spawner vi samlede op. Så jeg skal lige finde et sted hernede hvor jeg kan slås med dem. Og jo, en anden ting jeg ikke har vist jer endnu, og sådan noget jeg har arbejdet på siden sidst, det er den chunk, der er herhenne, hvis vi tager F3 og G, så kan vi se, den chunk, der er her, det er en slime chunk. Og der har jeg så lavet nogle spawning platform. Det er meget ro, eller hvad skal man sige. Det er ikke færdiggjort endnu. Jeg vil bare se, om det var det rigtige sted, og det er det. Jeg har ikke fået så mange slimes til at spawne her endnu, fordi alle caves her i nærheden, de er ikke lyst helt op. Men jeg har sat en golem herover for at se, om de vil track ham, men der spawner ikke rigtig nogen slimes herinde, så jeg skal have fundet noget mere. Men jeg har fundet en slime chunk, og jeg er begyndt at få nogle slimes, så det er rigtig godt. Men jeg skal lige finde et sted, en lang gang, hvor vi kan slås med en wither. Jeg tror bare, vi prøver at gå den her vej, og så måske den her vej. Og så laver jeg en lang gang, hvor vi kan slås med ham. Og så kan vi lige få det overstået. Så jeg graver og kommer tilbage, når jeg er klar. Så skulle det vist være nok. Lad os prøve at spawn ham. Jeg har taget en... jeg skal lige skrue lidt ned for lyden her, fordi han er lidt højlydt. Skru lige lidt ned. Jeg har taget en spand mælk med, men jeg regner ikke med at få brug for den. Det er sjældent, synes jeg. Måske til allersidst, hvis du bliver withered. Men hvis du slås med ham på den her måde, så er det altså ikke særlig svært at nakke ham. Han forsøger at komme herind, så han vil, hvis du bare bliver ved med at bakke og skyde, indtil han får skjold, det gør han der. Og så kan du bare blive ved med at slå her i døråbningen. Bare bakke, så han... Hallo? Rammer han ind. Sådan. Og det kan godt være, at han rammer dig en eller to gange, men så længe du har noget mad, og du har ryggen fri, så burde det ikke være noget problem. Så. Du kan også slås med ham ude i det åbne, men det er meget mere bøvlet, og chancen for, at han hærger alle dine ting, den er meget større end det her. Fik vi ham? Det gjorde vi. Okay. Så skal jeg bare lige lyse op hernede. F7. Sådan. Og vi fik den da nogle ressourcer fritlagt her. Det var fedt. Dem vil jeg samle op. Hey, der er en, der er spawnet herinde. Hallo. Bunk. Jeg får altid de der hoveder. Altså slimesne hoveder. Jeg fik 5 og 14 slimeballs. Jeg fandt en cave, jeg lige lyst op. Så har lige gået noget tid, og jeg har nogle flere ressourcer på mig. Men yep. Så de spawner af den chunk der, det er rigtig godt. Men nu vil jeg lige gå op og tømme min taske for alle de her gode ting. Ruts. Og så kan vi finde ud af, hvordan jeg skal sætte det der beacon og måske gå i gang med den der spawner. Det ville være fedt. Op her, yes. Jeg er lige hernede i min kælder for at bruge nogle af mine XP. Og så fik jeg en god ny enchant-bog her. Dem der. Jeg fik faktisk Sweeping Edge, som jeg ikke har på mit svær endnu. Og det kan jeg lige nøjagtigt få på. Knock, mass, sharpness, beheading, looting, unbreaking og sweeping edge. Det er et godt svær det her. Jeg håber, jeg ikke mister det. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg fik det. Fedt, fedt. Og her i mit maskinrum, der fortsætter jeg med at gøre det her, hver gang jeg kommer forbi. Lad os prøve at se, hvor meget jern vi har. Vi kan lave nogle flere blokke. Lad os se. Den der. Sådan. Der har 52 blokke, og så har jeg 64. Okay, vi skal bruge 36. Sådan. Og så skal vi selv bruge... Sådan, det der det er til at betale for. Så skal vi lave beacon. Så skal vi have obsidian. Der har vi her. 1, 2, 3. Vi skal bruge noget glas. 4 af dem. Nej, 5. Sådan. Og således. Hvis jeg husker korrekt. Ja, yeah, beacon. Fedt. Okay. Og så lad os prøve at gå herover. Er det nat? Nej, det er det ikke. Jeg har lige høstet og genplantet de der, så jeg har et stort
bambus ting her, når jeg på et tidspunkt skal til at bruge scaffolding og sådan noget. Den der kan vi godt slå fra nu. Det er kun af kæber, så jeg kan se. Det er nemt at finde rundt, når du ved, hvorhen der, hvor du ikke har været endnu. Du kan se de der røde krydser, og som du har fået lys godt nok op. Så lige her, synes jeg, det her det så fint ud. Der er ikke så langt over til den her. Så lavede jeg en lille indgang her. Og så tænker jeg måske, vi kan have en trappe, der går op her. Og så en eller anden form for balkon eller ting her. Og det samme herovre i den anden side. Går vi ned. Jeg skal også lave det her en lille smule om. Og der skal selvfølgelig være nogle andre materialer end det her. Men jeg begyndte bare lige at grave for at se, om det kunne komme til at lade sig gøre. Og jeg tror, det her det kunne blive meget fedt. Undskyld. Så jeg tror, det jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå ind igennem her. Og så sætte beacon op herinde et eller andet sted. Fordi så tror jeg, jeg vil lave den her fælde med et stort rum. Lad os tage det her væk. Sådan. Vi kan måske sætte beaconet herinde. Men herinde, hvor vi så kan have et rum med noget enchanting. Og så har vi et ligesom et højt rum herinde. Hvor, spawnerne de kan være ovenpå hinanden. Lad os forestille jer det her, de røde, det er de spawner. Det her er et stort rum med masser af plads, ikke den lille her. Og så spawnerne er ovenpå hinanden på den her måde. Og så er der hul nedenunder. Et godt stykke ned. Hvor de så falder ned i vand. Det skal være mere end 6 blokke, så de kan blive ved med at spawne. Og så dernede i vandet bliver de skubbet til side. Og så op på en eller anden måde. Og så falder ned et sted, hvor jeg kan stå og myrde dem her. Det var derfor Sweeping Edge var godt, så jeg kan ramme dem alle sammen på én gang. Jeg tror, det er måden, jeg vil gøre det på. Men jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal sætte det her beacon hen. Måske jeg skal grave ned til bunden et eller andet sted herinde. Det må jeg lige finde ud af. Og så kan vi sætte det her beacon op. Det er rigtig dejligt. Din bølle. Jeg er ved at lave et beacon, og så kommer du her og vil ødelægge min dag. Jeg besluttede mig for at bare sætte det her ud for nu, fordi jeg kan altid flytte det jo. Og så kan jeg begynde, når jeg graver ud til et beacon nedenunder jorden, hvis det er der, jeg vil have det, det ved jeg ikke helt endnu. Så jeg kan bare... Jeg synes, jeg hører den creeper. Jeg kigger på kortet for at se, om der er røde prikker, men det var der så heldigvis ikke lige nu. Okay. Sådan. Og det var lige nøjagtigt nok. Så skal vi have den der dims der på, og den her... Så smider vi den her herinde i, og beder om haste 2. Ja, tak. Kom nu. Ja, haste 2. Lad os prøve at se, om det virker. Yes, baby. Fordi jeg har efficiency 5 på den her hakke her, så kan jeg instant mine nu. Det er fedt. Jeg kommer i tanke om faktisk, at hvis jeg skal lave det her, og det skal jeg selvfølgelig, fordi det er det, jeg gerne vil, så kommer jeg til at bruge kelp, så jeg kan lave vandelevatorer. Og jeg har ingen kelp. Lad os lige gå på overfladen her. Og jeg ved ikke engang, hvor der er et hav henne. Det er ikke så godt, at jeg ikke ved, hvor der er et hav. Måske... Og der er i hvert fald hav heroppe, så lad os prøve at løbe op mod spawn. Jeg har også jeg har været i gang med at myrde nogle flere endermen, så jeg kan... Så jeg kan komme til The End snart. Men jeg tror, jeg bliver nødt til at ofre nogle af dem på at lave nogle af de her waystones. Det har vi ikke fået kigget på endnu. Så det kan godt være, at... Samler jeg noget kød op. Lækkert. Det kan godt være, at... lad os prøve at se, hvad de koster. Waystone. Dem her. Vi skal bruge 2 af dem her, så det er 8 Ender Pearls. Okay? Det kan vi godt lige ofre, tror jeg. Smid det her fra os. Cobblestone rører derop. Dirt rører derop. Jeg skal bare lige smide de her ting fra mig. 3. Dem der, dem kan vi godt tage. Så hvis vi tager... 8 Ender Pearls, så har jeg 15 tilbage. Det er der ikke noget at gøre ved. Så skulle vi også bruge Smooth Stone Bricks og Obsidian. Okay, så lad os tage noget Obsidian. Og Smooth Stone, det har jeg vist kogt hernede ved en fejl på et tidspunkt. Yep. Sådan. Så lad os lave nogle af dem her. Sådan. Vi skal bruge 2. Vi skal bruge Purple. Okay, det er rød og blå. Har jeg nogle blomster egentlig? Jeg hentede nogle på et tidspunkt. Ja, jeg har nogle her. Fedt nok. Og så skal vi have noget blå. Det har vi her. Nu er det ikke helt som det var i gamle dage, hvis man kan sige det sådan. Hvor blå, det var bare lapis. Så nu skal du rent faktisk gøre det her. Sådan. Så skal vi lave det her om til a purple. Og så skal vi gøre så... emeralds. Jeg havde glemt, at jeg skulle bruge emeralds. Så godt, jeg fandt 2 i en kiste. Hold da op.
Det havde jeg fuldstændig glemt. Jeg troede, det var diamanter. Er der egentlig andre måder at lave den her på? Der er kun én opskrift. Ja, okay. Vi laver to af dem. Og så kan vi lave to af dem her. Hvordan? Nå, jeg har stadig en i min inventory. Jeg blev lige bange for, at den havde et den. Okay, sådan. Så kan vi lige lægge det her fra mig. Sådan. Og så kan jeg tage en af de her waystones. Jeg tror, jeg sætter den hernede. Sådan. Og så kan vi kalde den Select Your Destination. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at rename? Nå, heroppe. Okay. Starter base. Done. Okay, og det vi så gør, så tager vi den anden med i lommen. Sådan. Og så kan vi løbe helt tilbage til spawn, som er nordøst. Så det er den her vej. Det vil jeg gøre. Hvis jeg finder noget spændende undervejs, så skal jeg nok lige vise jer det. Så kan jeg nemlig sætte en sådan waystone deroppe. Oh. Og så kan jeg teleportere mig her tilbage. Jeg ved ikke, hvor mange XP det koster, men nu har jeg jo på min hakke sådan noget, jeg miner noget for XP. Så jeg burde ikke løbe tør for XP, bare sådan ude med de ingenting. Men jeg vil prøve at løbe tilbage mod spawn. Jeg tror, jeg løber en lidt anden vej, end den jeg har løbet. Bare sådan, så jeg måske oplever nogle, viser noget mere af kortet. Så det vil jeg gøre, og så ses vi lige om lidt. Så er vi i hvert fald kommet til noget hav her. Der er noget kelp hernede, vi kan lige tage noget af det med. Vi behøver ikke så meget, fordi vi kan bare bone meal, og det tror jeg nok, det stadigvæk er i spillet. Jeg synes, jeg hørte noget om, de måske vil fjerne det. Jeg er ikke helt sikker. Jeg synes, jeg har hørt noget om. Jeg synes også, jeg hørte en drowned. Det kan være, jeg tager fejl. Okay. Og så fordi jeg har magnet på min på mit armor her, så samler jeg automatisk det op. Jeg knækker under, der under vandet. Så vi er her. Lige der er jeg, og vi skal derop til den der lille spawnø, så jeg tror, vi løber her langs kysten og se, hvad vi finder undervejs, hvis vi finder noget som helst. Det kan være, at jeg kan genkende noget af det her fra nogle af episoderne fra Hermitcraft-serien. Jeg ved ikke, hvem I følger med i. Jeg følger med i Iskall og Grian og Good Times with Scar og Etho og nogle gange Doc. Jeg tror, det er dem, jeg ser med. Det kan være, at I følger med i nogle andre. Det er selvfølgelig helt okay, hvem man har lyst til at se. Det er jo det fede, når der er så mange, der spiller på en server, at man kan bare se dem, man synes er de sjoveste at følge med i. Sætter en fakkel på den der. Og så tror jeg nok, det her det er den rigtige vej. Yes, cirka den der vej. Nu vil jeg sejle over til spawnøen, og så sætte den der waystone op. Så kan jeg ikke teleportere hjem igen. Det ville være fedt. Der er en masse... Det hvide derovre, det er en masse cobwebs, tror jeg. Delfinerne leger med et eller andet her i nærheden af mig. Jeg ved ikke, hvad der er. Jeg kan høre, de puffer rundt med et eller andet. Piu, piu til dig også. Det her, det er den der mushroom ø, som de bruger til shopping district. Over på Hermitcraft-serveren. Vi burde være der lige om lidt. Og I prøver at se, hvad de spawner dernede under. Alle de hvide prikker op på kortet er ting, der spawner i vandet under mig. Det er sikkert fisk og delfiner og alt muligt. Squids spawner jo ikke længere i havet. De spawner kun i rivers nu, desværre. Er det her det rigtige sted? Det tror jeg, det er. Er der en kiste der? Nej, det er crafting table. Så det her, det burde være world spawn. Okay, lad os lige F7, så vi kan få ting til at spawn her. Hvis man nu dør, og min seng ikke er sat rigtigt, så man spawner her i stedet for, så ville det være fedt, hvis man ikke døde. Hvad puttede jeg den i lommen, eller hvad gjorde vi? Ja, den er her. Godt. Så kan vi sætte den her. Boop. Og så kan vi lige... Dyt. Kalde den her for... World Spawn. Er done. Så kan vi lade båden der... Hallo? Hej. Har du en... Har du en der et barn? Jeg synes nok, jeg har hørt dig. Sådan. Se om vi kan komme hjem herfra. Og så kan jeg trykke på starter base. Det koster 3. Jeg ved ikke, om I nåede at se det stå 3 ude for. Men her kan I se, at det koster 3 XP levels at teleportere frem og tilbage. Så det er rigtig fedt. Så har vi fået sat det op, så kan vi komme frem og tilbage til området heroppe, hvis vi skal udforske deroppe, eller vi skal hente nogle mushrooms eller et eller andet. Så det var rigtig fedt at få det ordnet. Så skal jeg bare skaffe nogle flere emeralds, så jeg kan lave nogle flere af de der waystones, der er de fede. Okay. Jeg tror, det jeg kan gøre nu for at få mere kelp, det er
Hvis vi lige tager det der væk og laver noget bone meal. Jeg tror, det her er det dybeste vand, jeg har. Jeg kan plante den der. Bone meal den. Kan jeg ikke bone meal den? Er det fordi den der er i vejen måske? Kan jeg ikke bone meal dem? Jeg troede, jeg kunne bone... Åh! Og nu kommer jeg til at... Og au! Det er rigtigt, jeg skal bruge luft. Jeg er også sikker på, at man kan bone meal dem. Det kan være, det er fjernet. Åh, oh, nej. Okay, men jeg kan i hvert fald plante dem her. Og så... Hold op med det. Og så kan jeg få noget mere, når de er vokset. Men jeg har også en del nu, så det burde være nok for nu. Men nu har jeg i hvert fald nogen heroppe også. Det er rigtig godt. Nu har jeg målt ud her. Det her er et 11x11 rum, vi har herinde. Nu skal jeg så bare grave ned, så kan vi lige fjerne dem der. Okay, og dem i hjørnerne blev der. Det var sådan set fint nok. Hvor var midten henne? Det var der omkring. Og det går helt vildt hurtigt nu, hvor jeg har det her beacon. Men også, jeg får simpelthen så mange XP. Det er helt vildt. I løbet af ingen tid, hvad var jeg nede på? 9 levels eller sådan noget, efter jeg er teleporteret. Prøv at se, det er allerede 25. Det er så fedt. Den er lidt overpowered selvfølgelig. Men det er hele pointen i modpacks nogle gange, synes jeg. Det er, at du kan godt komme til at føle dig lidt overpowered. Ikke på en skidt måde. Så det har jeg ikke noget problem med. Så jeg graver bare ud. Og så skal jeg tror, jeg laver vandtunnelen, der går op på bagsiden, altså på den væg derovre. Og de går op, og så hen over den her, og så falder ned foran den, så kan jeg stå derhen og slå dem ihjel, håber jeg. Så det må vi se. Jeg arbejder lidt videre her. Markerer hjørnerne. Jeg har en mod i den her modpack, der hedder Torchmaster. Og så kan man lave noget, der hedder en megatorch. Der skal vi bruge nogle diamanter, 2 guldblokke. 2 guldblokke, 2 diamanter. Og så skulle vi have noget stripped wood, synes jeg det så ud til. Sådan. Så skal vi lige strip det. Sådan. Så tror jeg, at man kan lave den her. Og det den gør, det er, at den forhindrer mobs i at spawne i et område på 64x64 rundt om faklen. Og det er simpelthen sådan, at du kan sætte den i din base, og så kan du lege med lyset. Du behøver sikkert være bange for, at monster de spawner. Men jeg ved ikke, om den forhindrer mobspawners i at spawne. Så det vil jeg lige teste. Jeg har lavet lidt mere herovre. Jeg har også lige brugt noget... hvad hedder de der? Det der. Scaffolding. Til at lave en lille bro der. Den er hurtigt at tage ned igen, nemlig hvis jeg bliver træt af den. Så vi prøver at se, hvis jeg nu sætter den her. Her. Så burde der ikke kunne spawne noget her i nærheden. Så har jeg taget dem her med. Lad os prøve at tage en zombiespawner. Og sætte herud. Sådan. Fik jeg... posen. Jeg fik posen tilbage, okay? Ja, det kan være, vi lige skal fjerne den der faktisk. Og de spawner alligevel. Okay. Så det er ikke løsningen. Jeg ville se, om jeg kunne finde en løsning på, hvordan jeg kunne slukke for det her rum igen, hvis jeg får brug for det. Nu går der en zombie rundt hernede. Death from above! Nis. Nu kommer jeg til fjerne mine ting her. Ark. Giv mig dem her. Hvor mange skal vi bruge? 3 mere. En mere. Sådan. Så det er ikke den måde, jeg kan gøre det på. Hvad kan vi ellers? Så måske den der dreadlamp. Der er også noget, der hedder en dreadlamp. Hvor er den hen? Den her. Der skal vi bruge glass, obsidian og black dye. Den tror jeg lige vil prøve at lave, fordi det den gør... Jeg kan bare spise det her. Det den gør, det er, at den lyser et kæmpe stort område op. Men den gør det langsomt. Jeg har også målt op her. Det her det er nu 11x11. Og det her, det er min måde at tælle på. Så op til kanten derop, der er 10 fakler hertil, og så er der 1, 2, 3, 4. Og den her, den spawneren kom til at hænge under krydset derop. Så det er 15 blokke derfra herned. Og det vil sige, cirka halvvejs tjekker en spawner, om der er mobs her. Den tjekker i 3x9 område, eller 9x9x3 område rundt om spawneren, for at se, hvor mange mobs der er af den slags, som spawneren spawner. Og hvis der er mere end 6, så lader den være med at spawne, så derfor skal du have dem væk så hurtigt som muligt. Det er derfor, jeg smider dem herned, så de kan spawne derop igen hurtigt. Men jeg tror lige, vi prøver at se, om jeg kan lave den der dreadlamp, og så se, hvordan den fungerer. Jeg mener, en gang for længe siden, jeg spillede modded på en server sammen med nogle venner, der lavede engelske videoer. Der brugte vi den, men den lavede en masse lag. Men det er jo længe siden, så det kan være, at det er blevet fikset. Men jeg vil lige prøve at lave en, og så kan vi prøve at sætte den op sammen.
Hvis jeg husker korrekt, så når man sætter den her, så begynder den langsomt at lyse op. Det tager lidt tid for den at ligesom tænde eller starte, eller hvad man skal sige. Lad os prøve at se, hvis vi nu sætter den herude. Så burde det være mørkt i starten, og så begynder den langsomt at lyse mere og mere op. Måske? Hallo? Det gør den måske ikke. Det var det i hvert fald dengang, da jeg kunne lyse et 50x50 område op, den her ene lampe her. Så det lader jeg ikke til det tilfælde længere, eller så måske. Det kan være, at jeg skal prøve at lade den hænge lidt, og se om det bliver lyset. Jeg sætter stadigvæk mørkt over i hjørnerne derovre. Så er der mere lyst allerede? Jeg ved det ikke, det er svært at se. Men jeg vil i hvert fald, herover vil jeg lave en 3x3. Eller i hvert fald tre bred, fordi jeg tror, der kommer så mange mobs. Der er lyser herinde nu, er der ikke? Jeg ved det ikke. Jeg tror, der kommer så mange mobs, at den en gang en vandelevator, de vil simpelthen bare komme til at stå i vejen for hinanden. Så jeg tror, jeg vil gøre det, at jeg vil lave den sådan her. Her. Og så skal vi have... Vi skal have et eller andet herned. Jeg skal nok have jord med, så jeg kan plante det her kelp på. Okay, så for nu så sætter vi bare en blok, vi kan huske, at vi skal fjerne træ. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke se, om det bliver... hunden forskrækkede mig. Vi er i gang med forårsrengøringen her, så der bliver gået ind og ud af døre og sådan noget. Hunden er lidt forvirret over, at vi går og kommer igen og går og kommer igen. Jeg er også lige ude med at hjælpe med at løfte nogle ting og sådan noget. Men... Så det er derfor, hvis I hører, at han gør lidt i baggrunden, så er det altså derfor. Okay. Sådan. Og så skal den der så langt op og hen over det her, så de kan falde ned, og jeg kan stå deroppe og slå dem ihjel. Så jeg skal grave den der hele vejen op og hen over her, og så højt op, at de falder ned. Jeg skal nemlig også være inden for rækkevidde af de her spawnere her. Så det vil jeg lige arbejde på. Nu har jeg bygget noget af strukturen her. Nu burde jeg kunne hælde vand ned her. Så vi skal have vand til at gå helt herop til... Så det flyder ud over den her og skubber dem herhen. Og så falder de derned. Der er 22 blokker drop distance der. Så hvis jeg nu putter vand i her, der og der. Okay. Så skal vi derned og plante, hvad hedder de der? Det der ude i vand, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Jeg kan aldrig huske, hvad noget hedder. Jeg har dem her. Kelp, det var det, vi hed. Så kommer de til at lande lige her. Bunk, og så står her. Jeg skal lige udenom. Ja, se, nu løber vandet ud dernede. Den der, den har ikke gjort mere, end den gjorde før. Jeg tror ikke, jeg kan bruge den der dreadlamp til noget. Hvorfor er det lige... Nå, det er fordi, det kommer ud her i midten. Okay, det må vi løse. Der. Okay, og så skal vi også have et ovenpå, fordi lige om lidt, så bliver det der til at være en... Det var ikke det, jeg ville. Kan jeg ikke sætte det ovenpå her? Så må vi gøre sådan her. Sådan. Og sådan der. Og så kan vi fjerne det der. Okay. Og så kan vi tage dem her. Nej, jeg skal svømme op ad. Okay. Så må vi tage dem ind ad gangen her. Så burde det her blive til... Water source blocks, når jeg fjerner dem her igen. Og vi skal lige op og have luft. Sådan. Og ned. Og hele vejen op. Sådan der. Helt op til den der, ja. Så nu alle dem der, det er water source blocks. Så det var den i højre side. Så kan vi fjerne dem alle sammen. Så kan jeg svømme ned. Og så først, når vi erstatter dem med... hvad hedder de? Den anden blok... Hvad hedder den? Den hedder Soul Sand. Så bliver det til en vandelevator. Så jeg gør lige det her færdigt, så kan jeg prøve at lave den til vandelevator sammen. Lige om lidt. Okay, lad os se, om jeg husker korrekt her. Hallo? Hvor bliver boblerne af? Nå, de kom der. Jeg kan bare ikke se dem. Det var da underligt. Whee! Okay, så kommer jeg hele vejen herop. Så skal vi så have stone her. Og så tror jeg, vi skal have... Jeg har skiltet nok. Så skal vi have det til at løbe her henad.
Jeg tror ikke, det kommer til at kunne nå hele vejen, så jeg må have noget mere af de her vand. Okay, så er vi der næsten. Jeg mangler også siderne her, men det gør jeg ikke noget. Så kan vi nemlig fjerne dem her. Og så tror jeg, vi skal gøre sådan, at den her, den bliver 3 høj. Fordi de kommer til at komme op med en del fart på, tror jeg. Så vi skal nok gøre sådan her. Så kan vi lige sætte en frakkel der. Og så lad os prøve at hoppe ned i den. Jeg tør ikke hoppe derned. Jeg er ikke sikker på, at jeg overlever. Jeg hopper lige den her vej i stedet for. Hvor er mit mad nu henne? Der. Så hvis jeg går ind i her, så bliver jeg skubt derop, og så skubbet over. Yep. Men jeg ender bare her. Hvorfor skubber den ikke? Og det gjorde den også til sidst. Det kan være, det bedre, hvis den ikke er. Fordi der er også en blok der. Måske sådan her endda. Lad os prøve det. Skal vi prøve at tage chancen? Au. Okay, det var ikke så slemt. Godt, vi har mad. Sådan. Prøv at se, hvordan det her det går nu. Om det, jeg bliver skubbet ud hurtigere. Ja, så bliver jeg skubbet ud stort set øjeblikkeligt. Det er bare, om de kommer til at stå her og blokere hinanden, men så det må jeg prøve at fikse på et tidspunkt ellers. Så, ja. Og så tror jeg, jeg skal have... Hvad skal vi have her, tror jeg? Jeg tror, jeg tager skilte. Sådan. Og så kan vi tage mere vand her, nemlig. Jeg ved ikke, om jeg kan... Så skal vi have skilte herhen også først. De skal sidde her. Sådan, og så kan vi putte vand der og der. Er det der sådan en vandkilde i midten? Yes, super. Så er der et dødt spot her, men jeg tror, der kommer så mange monster, at de kommer til at skubbe hinanden frem. Og ender de dernede. Det er godt nok. Så vil jeg lige bygge lidt videre på det her, og så kan vi prøve at teste måske. Sætte nogle spawner ind i og se, hvordan det kommer til at fungere. Det er spændende. Jeg synes, sådan nogle fede ting her, de er fede. Jeg elsker at bygge spawner og finde ud af, hvordan ting fungerer. Så har jeg bygget den der ting, der er færdig. Lad os prøve at lege monster. Det er godt, hvad vi lige skal se, hvordan kommer det her til at fungere. Sådan der. Quick. Tak. Sådan. Det kommer ikke til at nå. Så må jeg måske grave. Jeg tror, jeg vil hæve dem her, faktisk. Jeg tror, det er bedre, altså hvor du sætter en blok. Sådan. Og måske nogle flere, faktisk. Fordi så kan vi gøre sådan her. Og så på den måde kan vi få vandet til at nå længere over. Men det finder jeg lige ud af senere, hvordan det skal være. Altså hvordan vandet det skal være hernede. Så lad os prøve at lege monster. Vi bliver skubbet ind her. Og det kan være, at de skal tænde lyset herop. Sådan. Så bliver vi skubbet afsted af vandet her. Hvis vi havde noget is her, ville det selvfølgelig være bedre. Men det har vi ikke lige. Sådan. Så ender vi herover. Lad os tage noget mad frem. Og ender her. Godt. Og så skal jeg så stå her og myrde dem. Og jeg burde være inden for rækkevidde her. Jeg står her, så er jeg inden for 16 blokke af spawneren derovre. Så. Okay, nu vil jeg lege med vandet dernede og se, hvad jeg kan finde ud af. Så, nu tror jeg snart ikke, det bliver meget bedre. Den her, det var en zombiespawner, tror jeg. Lad os prøve at sætte den der igen. Sluk for lyset. Og se, nu har jeg lavet vandet hernede. Blivet så godt det 2 højt i hjørnerne, for at få det til at række hele vejen derover. Der er godt nok lys dernede. Jeg tror, jeg satte en fakkel. Okay, der faldt en dernede. Og han ender der. Og så står han stille, fordi der ikke er nok. Skal nogle flere til at spawne herinde? Lad os prøve at se, om vi kan hente nogle flere spawner. Se, hvad har vi? Zombie. Vi kan prøve at tage et skelet, måske. Og en creeper. Jeg tror, jeg venter med creeperne. Dem her. Lad os prøve at se. Det her, det var skelettet. Den kan vi tage bagved. Prøv at sætte lige noget lys op, så vi kan se, hvad vi laver. Skeletspawner der. Don't do it. Og så havde vi ham her.
Det var de der husks, eller hvad de hed. Så de burde ende her snart. De kan ikke komme ud, håber jeg. Det kan være, at jeg faktisk lige skal gøre sådan her. Okay. 1, 2, 3, 4. Han havde også armor på. Okay. Husk, skeletter, zombier. Der er meget lys heroppe, så. Lad os prøve at se, hvad kan vi ellers få? Blazes duer ikke, fordi de dør i vandet, og de skal igennem en del vand. Så lad os prøve at tage, en mere skelet. Og så en mere zombie. Ja, ja. Hold vent. Jeg tror lige, vi skal skrue ned for... Hostile creatures. Like a zoo. Hvad var det her? Var det... Det var skeletter, tror jeg nok. Jeg ved ikke. Og så den her. Sådan. Sluk for den. Woho. Sådan. Der er lyst, jeg skal ned og fjerne de der fakler dernede, det ved jeg godt. Men så kan I se, så vil der komme... der vil komme en lille strøm af monster hele tiden, fordi der er alle de her... Er den der for tæt på? Jeg ved ikke, om den der spawner måske er for tæt på de monster, der står her. Men nu burde jeg kunne whack dem alle sammen på en gang. Sådan. Og de vil blive ved med at komme. Jeg kan sætte lige så mange spawner herind. Jeg har mange spawner, så jeg kan sætte dem nedenunder. Det gør ikke noget. Jeg skal ned og slukke for de lamper dernede. Men nu har vi i hvert fald mulighed for at stå her og få en hel masse skrammel. Selvfølgelig. Sådan. Ja. Jeg tror, det var det for i dag. Jeg pynter den her lidt mere, og så må vi se næste gang, hvordan den er kommet til at se ud. Men jeg stopper. Undskyld. Jeg vil stoppe her for nu. Mange tak, fordi du så med. Kan du passe rigtig godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej hej.